Global interkulturel kompetence er evnen til at forstå, respektere og interagere effektivt med mennesker fra forskellige kulturer gennem bevidsthed, viden og tilpasningsdygtige færdigheder. Den økonomiske betydning af global interkulturel kompetence. Global interkulturel kompetence driver økonomisk vækst ved at gøre det muligt for virksomheder at ekspandere til nye markeder, mindske misforståelser og øge lønsomheden gennem tværkulturelt samarbejde. Betydning for forbedring af beskæftigelsesegnetheden. Mestring af global kulturel effektivitet styrker beskæftigelsesegnetheden ved at give fagfolk de nødvendige tværkulturelle kompetencer til at navigere og få succes på mangfoldige globale markeder. Superkraft på arbejdsmarkedet. Kulturel fleksibilitet muliggør en gnidningsfri tilpasning af adfærd og strategier til forskellige internationale kontekster, hvilket sikrer effektivt samarbejde på tværs af globale markeder. Mindre etnocentrisme handler om at prioritere værdien af forskellige perspektiver over egne fordomme, hvilket skaber et inkluderende miljø, der styrker teamets sammenhold og innovation. Tolerance over for tvetydighed giver mulighed for høj præstation i usikre multikulturelle situationer, hvor produktivitet og lederskab bevares på trods af komplekse globale arbejdsgange. Forstå den nære fremtidsmuligheder. AI-understøttet træning leverer personlige tværkulturelle simuleringer, der hurtigt fremskynder udviklingen af avancerede interkulturelle kompetencer i en moderne og mangfoldig global arbejdsstyrke. Sammenhold i hybridteams benytter specialiserede digitale platforme og ritualer til at fremme tilhørsforhold og samarbejde på tværs af distribuerede multikulturelle teams i remote-first arbejdsmiljøer. Formålsdrevet mangfoldighed forankrer kulturel effektivitet i virksomhedens identitet gennem løbende interkulturel opkvalificering, hvilket sikrer bæredygtig vækst og social gennemslagskraft i organisationen.